Jeg skal forklare denne reaktion ved hjælp af oxidationstal og ladninger. Det første jeg gør, det er at opskrive reaktionsskemaet, som jeg har gjort her. Det næste jeg skal gøre, er at tildele oxidationstal. Og der er reglerne, hvis hydrogen er med et mere elektronegativt grundstof, så er H plus 1. Oxygen, hvis det hører sammen med et mindre elektronegativt grundstof, så er det 2. Rettelse minus 2. Det betyder i praktisk, at det altid er minus 2, medmindre det sidder sammen med fluor. Så er der den sidste regel, der hedder, at summen af oxidationstal er altid lige med formelenhedens ladning. Vi starter med her med at dele til jern 2. Den har en oxidationstal på 2, da summen af oxidationstallet er lige med formelenhedens ladning, som er plus 2, derfor 2. Herover har vi oxygen, det må være minus 2. Længere over igen har vi oxygen, det er igen minus 2. Da den hører sammen med jern her, Fe, må jern være 2. OH minus, rettelse O herover, har igen minus 2, og H har 1. Vi kigger lidt på reduceringer og oxideringer i reaktionen, og jern 2 herover bliver til jernoxid, det vil sige, at vi går fra en ladning fra plus 2 til minus 2. Der er altså 4 i forskel her. Da den falder 4, det vil sige, at den modtager 4 elektroner, er det en reduktion. Vores dioxygen, som er her, havde altså en ladning på minus 2, og går over og bliver til en hydroxidion, det vil sige, at 2 minus 1, rettelse minus 2 plus 1, det giver 1, det vil sige, at der er 1 i forskel. Her sker der altså en oxidation. Da der skete en reducering med 4, er vi nødt til at sætte koefficienter ind, altså sætte 4 ind på begge sider af reaktionstegnet. Oxideringen var med en forskel på 1, og der giver altså derfor ingen forskel at sætte en koefficient ind, der hedder 1, da det bare vil være det samme. Næste skridt er at kontrollere ladningen på begge sider af reaktionstegnet. Og hvis vi kigger herover, så har vi 4 jern 2, det vil sige, at vi har en ladning herover plus 8, 4 gange 2 er 8. Og herover har vi umiddelbart ikke nogen ladninger til at starte med. Vi har altså en forskel på 8 ladninger. Der er 8 på venstre og 0 på højre. Vi går ud fra vores slutresultat til, at der må være tale om en basisk reaktion, og vi skal derfor afstemme med OH-. Vi afstemmer med 8 OH- på venstre side, så vi altså får en samlet ladningsforskel på 0 i det hele. Næste, vi skal gøre, det er at afstemme med vand, så hydrogen passer på begge sider af reaktionsbilen. Det gør vi ved at indsætte to vandmolekyler på højre side af reaktionsbilen. Sidste kontrol er at kontrollere oxygenatomer på begge sider af lighedstegnet eller reaktionsbilen. Og her har vi 2, her har vi 8, det giver 10. Her har vi 4 gange 2, det er 8, plus 2 heroverfra, det er 10. Der er altså 10 oxygenmolekyler på begge sider. Jeg skal forklare, hvorfor der er en blå plet og en lyserød plet i dråben på denne jernplade. Dråben er en rustindikator, hvor den blå farve symboliserer jern 2-ioner, og den lyserøde farve er hydroxidioner. Første trin i omdannelsen af jern til rust er, at der skal dannes nogle jern 2-ioner. Det sker ved, at jern reagerer med ilt og med vand. Det giver altså jern 2-ioner plus nogle OH-ioner. Hvis vi hurtigt gør det sammen med det, vi sagde før, så betyder det altså, at det vi ser hernede, det er i hvert fald første skridt på vejen til dannelsen af rust, da vi jo har jern 2-ioner og hydroxidioner til stede i dråben hernede. Næste trin er, at dioxygen, som er bundet til vand, oxiderer jern 2 til jern 3. Sammen med OH-ioner, der er det så rust. Hvis vi kigger her, ser vi reaktionen, hvor vi går fra jern 2-ioner plus dioxygen plus OH-ioner til formen for rust og vand. Hvis vi ser dråben fra siden af hernede, kan vi se, at jern 2-ionerne er samlet i midten. Det er altså det, der symboliserer den blå plet herover. Samt ude i vandet ude omkring, der ligger alle OH-ionerne. Her er der altså grundlag for rust, og derved er rustindikatoren en indikator for, at der kan opstå rust.